Fik du det? Han kommer igen nu. Jeg fik nemlig ikke ramt ordentligt på den. Ja, den var stor. Det var en af dem, jeg ville have givet tilslag på. Okay, den var lige der også, så. Det ser fedt ud, ikke også? Jo, men det var bare fordi, det var lige det, jeg sagde, tag den nu. Ja. Så gik den bare... Øj, den var stor til gengæld. Scheisse. Jeg kunne ikke lade være at give tilslag, så. Ja, du kaster bare fisker. En orange popper. Nu må vi se, om den virker. Jeg tror nok, den virker. Nej! Sådan der! Der er en efter, den er stor! Der er en efter, den er stor!